Freakyville.dk. What the fuck er det? Pissegod server, den har. Følg det blå for at komme ud til Skyblock. Victor, kom her. Der er blå her for OC. Flyt dig. Ja, undskyld dig for helvede. Nej, hjælp. Nej, jeg er så fast. Nå. Jeg laver lige en ø lige hurtigt. Yes, sir. Så kan jeg vel godt join, okay? Jo, så jo, fordi så er der nemlig. Hvis du er heldig. Jeg er meget heldig for OC. Er du det? Nej. Og vi er naboer, Der var en, der var to, der var tre lille træer. Hvad? Nej! Jeg mistede vores lave. Åh, nej! Det er pissemørkt. Det er lige så ind i min mors klædeskab. Sig mig, er du altid så fucking dorm? Fuck, hvor går det langsomt? Fint. Smut mad op på en træk. Ej! Det er jo kraftet med min slavearbejde, mand. Det er ligesom at på arbejde. Æsj. Tror du, lave er varm for, Ossi? Tror du bare... Vi kan faktisk også, hvis det var... Og det er så, nej, det skulle jeg så ikke have gjort. For helvede, forudsing. Ej, nu mister alle vores ting også. Ej. Nå, jeg skal til at begynde forfra, så jeg har en masse timer herinde. Se så ind, alle sammen.